En, man kan stole på. En, man kan holde hemmeligheder med. Det er en, som du rigtig tit kan være sammen med. En god ven er, at han ikke driller og ikke og hjælper en. En, man kan stole på. En god ven er en, man kan lave sjov med. Ja, så en, der har tillid til og stoler på ham sådan. Det er en, der hjælper andre. Det er en, man leger tit sammen med. Og der er en god ven, der er dejlig. Man kan ikke sige, at en er positiv. Jo, det kan man da godt sige. Det kan man godt sige, for det er jo ikke noget ved at være sammen med en, der er han sur. han var ikke positiv. Det var han ikke? Nej, han sad bare og skulle på flyvelse. Nå. Men det var kun én. I push one way. Og så er der også nogle kammerater, de vil tit gerne ud og spille fodbold med en. Og jeg er rigtig dejligt. Altså hvis man er sådan, er begyndt i skole, og så er det lidt store i skolen, så snakker man meget. Ja. Ellers så leger man nok med biler, hvis man er en dreng, og Barbie-dukke, hvis man er en dukke eller pige. Man kan lege, og det er altså ikke lege. Mm-hmm. Altså, man kan jo så sagt, som Victor sagde, så kan man jo spille fodbold, men det er jo nok mest, når det er sådan godt vejr. Når det er regnvejr, så kan man være inde for at se fjernsyn, så det kan blive et eller andet. Er I to gode venner? Ja, men vi har været uvenner altså. Nå. Hvad bliver I uvenner over? Vi var uvenner over, fordi at når vi skulle sove, så var der nogen, der snakkede. Og så når vi skulle vågne, der var så også nogen, der snakkede. Og så blev vi så uvenner over det. Den kan man så egentlig blive gode venner igen. Altså ved at gå lidt væk fra hinanden. Altså så komme tilbage til hinanden. If I can't have one.